bestå. Og de mennesker, der er her, de mennesker, der har valgt at bruge deres liv sådan her, det er jo på en eller anden måde skønne tosser, som der ikke er plads til alle mulige andre steder, fordi det her, det findes ikke andre steder. Og når man tænker på, at nu åbner vi op for 431. gang, eller hvad det hedder, så tænker jeg bare på, forestil dig for 431 år siden, altså, der var ikke én skyskraber i New York, der var stadigvæk indianere, der havde reddet rundt uden sadel på Broadway. Altså, jeg kan fortælle jer, der er kulturen her, det er fuldstændig unikt og fantastisk. Og nu skal vi jo selvfølgelig også gå en tur og hylde og se de her steder, som efterhånden er blomstret op. Og der er det jo altså altid, kan man sige, et kæmpe indtryk at glo på den der rutsjebane og tænke, jeg har forhåbentlig skiftet træet nogle gange, men altså, at den også stod der, måske for 431 år siden. Ja, nå, okay, hvorfor 73? Ja, men det ligner kraftigt med noget, der har stået der 401. Men uanset hvad, så er det jo bare fantastisk at tænke på, hvordan at tiderne forandres, men på en eller anden måde, der vil man altid vende tilbage til rødderne. Og det er lige præcis det, som vi gør nu her. Nu er vinteren forhåbentlig overstået. Det hele springer ud, og så åbner bakken. Og jeg er stolt over at være ham, som stikker nøglen i porten og åbner den. Fordi så behøver teltholderne og alle de andre ikke kravle over den der port.